Se her, hvordan du hurtigt og nemt kan montere nyt tråd på dit trimmerhoved. Vi anvender her et hoved med oprulsfunktion, som mere eller mindre er blevet standardudstyr på alle vores græstrimmer og græstrimmerforsæt. Tråden vi anvender er Makita 4Leaf, som er en specialudviklet tråd til græstrimmer på batteri. Start med at dreje hovedet i rigtig position. De to identiske pile skal pege mod hinanden. Herefter føres det nye stykke tråd igennem trimmerhovedet. Indgangen er markeret med teksten Line In. Når tråden er igennem, skal du sørge for at have lige meget tråd på hver side af hovedet. Nu kan du begynde at rulle tråden på. Pilene på trimmerhovedet angiver retningen. Fortsæt indtil du har ca. 10 cm tråd tilbage på hver side. Så er du igen klar til at arbejde. Det var nemt, ikke? Er din græstrimmer ikke udstyret med denne type trimmerhoved, har du mulighed for at anskaffe dig et, der passer til din model. Bemærk, at trimmerhovederne findes med forskellige størrelser tråd og gevind, så inden anskaffelse er det en god idé at finde præcis det hoved, som passer din græstrimmer. Du kan finde varenummer og nærmeste forhandler på vores hjemmeside. Og har du yderligere spørgsmål, er du velkommen til at bruge sidens kontaktformular.